Vi står her ved en af vores nyheder, vi præsenterer her på Agritechnica i år. Det er vores store nye separator. Og der bliver mere og mere efterspørgsel på separation, specielt til store bedrifter, men også til biogas. De første test på den her separator har vi kørt 65 kubikmeter gylle igennem i timen med en tørstof på 35-37%, så det er noget, der rykker. Ganske kort om den her separator, så er den lidt anderledes opbygget end de vanlige separatorer, vi har. Den har nu fået et støtteleje herude i fronten på sneglen, og det er simpelthen fordi sneglen den er så tung og så stor. Og det støtteleje, det hænger i den her rør, der er heroppe, og det har en drejekrans her. Så når man skal lave service eller vedligehold på sin separator, skifte solet ud, så løsner man fronten her, så kører man det ud via de ruller, der sidder heroppe, og så svinger man det over til siden. Og på den måde kan man så tage enten snegl eller sol ud af separatoren for at skifte det, eller for at rengøre det. Så det er en af de nye ting, der er ved den her. Den her, hvis man så lige drejer hovedet herover, så kan man godt se, at der er noget af en forskel på de her to separatorer. Så vi forventer, at den store separator her, den skal kunne erstatte 2 til 3 mindre separatorer i et biogasanlæg i en stor bedrift. Separatoren kommer som standard med en 30 kW motor, så der skal også lidt mere strøm til, og man kan også se, at rør både ind og ud af separatoren er noget større end det, vi er vant til at se.